Hej og velkommen til den her video. I dag har jeg Seppe med. Hej Sepp. Og i dag skal vi spille noget unranked Rumble. Og ja. Så det vil vi jo egentlig bare gøre. Streamer på Twitch eller hvad? Ja, men det var meget hygge. Jeg er skæv. Og jeg har kun spillet det her 2 gange, så jeg er måske ikke så god. Men nu prøver vi. Jeg tager målet, okay? Vi er sammen med Pokémon. Ej, jeg hader det her med. Det er jo det. Jeg gør den her. Bare skip, hvis det er. Skip ligesom. Ja. Ja, selvfølgelig. Og vi er på YouTube. Det er en YouTube-video. Ja, det gør. Jeg har lige oprettet en kanal. Den hedder Alien Ice XD. Jeg kan i hvert fald godt, tror jeg. Er du lige startet? Velkommen til den her video på Seppes kanaler. Så. Sepp, har du husket at slå din mic til, så vi kan høre, hvad du siger? Ja. Bang! Scorer jeg på det der? Scorer jeg på det der? Legit, Seppe! Prøv lige at se det der mål. Ved mig der er der ingen streg om mic'en. Det betyder, at min mic er slået til, så kan de godt høre mig. Og de kan også godt høre dig, tror jeg. Eller det kan de. Smukt, Seppe. Ja. Kom nu. Ja, hvor er det godt mål. Hvor er det et godt mål. Ej, det er faktisk et rigtig dårligt mål. Eller overvej det der. Og så må jeg lige tage godt imod min YouTube. Gå mig! Så må jeg lige tage godt imod min YouTube-kanal. Nå, så blev jeg video. Fuld famous og sådan noget. Hvor meget penge kører jeg? Jeg kører 44 penge. What the? Vi er kun imod 2. Jeg kører legit 44 penge. Du kører 44. Jeg kører 45 nu. Du skal bare tab. Tryk tab. Hvem var det, der slår til mig? Der var en eller anden, der var bokset mig. Ej, det var godt dårligt. Og by the way, jeg lige nu spiller på PC på tastatur og mus, så det er sådan rimelig svært. Det er rimelig svært at spille på det. Det er det. Det er da nemmere at spille på en controller. Ved du godt, Sepp, der er kun sådan en pro i verden, der spiller på tastatur og mus. Ja, der er kun sådan en. Ja, vi var pros, ikke? Slet ikke. Jeg tror, vi er ikke engang i den dårligste ranking. Jeg har optaget 5 minutter.
Nej, det er der ikke. Er det var din? Hvad er det, vi scorer på? Der var egentlig det der bum. Det var faktisk mig. Wow. Ja, vi snakker. Men det er jo også lidt svært at koncentrere sig så. Ej, hvor er det nødt til at blive teleporteret bagud. Det var da en god vej. Nå, hvor dårligt. Jeg troede... Nu må det stoppe. Ja, jeg lå. Jeg kan slet ikke finde ud af at bruge det med pikken, når bolden hopper hele tiden. Okay, det var da godt nok dårligt. Men jeg skal seriøst lige lære at sådan flyve. What? Pro player for blå. Jeg frøs på bolden. Nej! Så hvor mange games tror du, vi skal have med i videoen? 2-3, når et game tager sådan... Altså, vi er næsten oppe på 10 minutter. Jeg siger nok 2. Vi skal ikke have over 20 minutter, over en halv time. Så lang tid skal vi. Valde, han har lavet sådan nogle streams, der sådan over en time. Jeg ved faktisk ikke, hvordan man streamer på YouTube. Nej. Det er trælst. Okay, det er godt nok trælst. Og get saved. Nej, hvor er det... Hvad er det, jeg laver? Okay, jeg booster godt nok. Jeg ved ikke helt, hvad det er, den her gør. Det er sådan, at jeg får sådan en, jeg ikke ved, hvad jeg gør, så bruger jeg den. Så det skal reddes. Det er heller ikke sådan. Jeg er til stream. Lad lige den der finde det. Se. Det der skud, det er så vi godt. Ej, det er godt nok dårligt. Ej, hvor er det dårligt. Styr på den. Jeg har ikke styr på den. Jeg havde ikke lige regnet med, at han ville bruge en magnet, jo. Jeg tror, vi slutter efter det igen. Vi vandt! Kom nu! Ja, det var lige min første video her. Tak fordi I så med, og vi ses igen.